demonstration af Smart Protector til iPhones. Vil vise jer, hvor hurtigt det er at montere den, og så tester vi lige af også til sidst med en hammer. Rimelig simpelt at montere, som I kan se. Den er allerede i aktiv, og ja, den skal bare testes af nu med et par slag. Den kører, og ja, jeg tror den har klaret testen.